hvad er procent? Procent betyder 1 ud af 100. Procent beskriver, hvor meget noget er i forhold til noget andet. For eksempel en halv, det er 1, kan man sige, halv. Og så for at finde ud af, hvad det er i procent, så man skal bruge det i 100 dele, så man ganger det med 50 for at få 100. Og det gør man så også oppe. Og så får man 50. 100 dele, det gør 150%. Hvordan kan procent skrives eller tegnes? Man kan skrive procenter på mange måder. Man kan skrive dem i brøker, i decimaltal, i procent, i diagrammer og i figurer. Et eksempel på en brøk, hvor du kan skrive det som procent, det kan for eksempel være, at du har, en femtedel. Sådan kan du for eksempel skrive det. Det er 20%, for eksempel. Du kan også skrive det som decimaltal. Hvis du så skal have det samme procent, så kan du skrive det i 0,20, som så også er lige 20%. Procent, ja, det er jo enkelt nok. Det er jo det, vi skal prøve at finde ud af. Så du skriver bare 20%. Du kan også skrive procent i for eksempel diagrammer. Det kan du gøre ved at lave et cirkeldiagram. For eksempel kan have et diagram, der siger, at du har 50% her og 50% her. Du kan også skrive procent i figurer. Det kan du gøre med stort set alle figurer. Du kan gøre det med trekanter, firkanter, cirkler, femkanter, hvad du nu vil have. Du kan for eksempel med trekanten, så kan du sætte en streg ned igennem midten, så det er 50-50. Med firkanten, der kan du også lave, hvad du nu har lyst til. Du kan for eksempel lave det med 33,33% af alt. Så du deler den op i 3 lige store dele, så det bliver 33, 33 og 33%. Cirka, ja, det er præcis det samme. Du kan gøre med den, hvad du vil. Vi kan også bare lade det stå sådan her, og så lige alt 100%. Hvordan man omregner procent? Jeg har en formel, jeg har en formel, og vi går også til det. Det her er procentformlen, som jeg ser den i hvert fald. Heroppe på den her række, så er der procent. Og hernede, det er så lige tal. På den her side af de her 4 cirkler, så er det maksimale. Og det maksimale er procent, det er selvfølgelig 100. Det er altid, så der står altid 100 der. Og det vil vi gerne finde ud af, og resultatet står over på den her side. Men vi vil selvfølgelig gerne finde det maksimale hele tal. Og så vil du bare nu vil jeg gerne finde selv 10% af det hele tal, som er 50. Og for at regne den her formel, skal man bare gange dem der over for hinanden. Så man skal gange 50. Det er så lige med 500. Og så dividerer man med den, som er tilbage. Så rykker jeg også. 2 gange. Så det er 40. Procent. Det er for eksempel bruges til rabat. Der er 20% på Nike-posen koster 500 kroner. Så ganger man procenten med, hvad Nike-skoene koster. Så bliver det 100 og koster 100 kroner. Så trækker man sig fra, hvad Nike-skoene koster til at starte med. Og får så, at skoene koster 400 kroner. Procent bruges også, når man skal udregne statistik. For eksempel, der er 24 elever i en klasse. 12 af dem er drenge, og 12 af dem er piger. Så vi skal finde ud af, hvor mange af dem, der er piger i procent. Det gør vi ved at sige 12 divideret med 24, som er antallet piger, divideret med, hvor mange der var i alt, og så ganger vi det med 100. Og det bliver så, at der var 50% af piger i klassen. Så regnes en stigning på 15%. Vi har taget et eksempelstal på 7,2 milliarder, fordi vi har gjort det for befolkningstal. Vi
verden. Og så vi skal bare gange det med 0,15. Men fordi det er en stigning, så sætter vi 100% på, som er en i decimaltal. Så det er 1,15 gange 7,2, og det giver så 8,28.